Hej igen. Jeg kan ikke filme så langt. Velkommen til Minecraft. Ellers så, jeg laver lige lige noget her, fordi mens jeg holder kontrollen, så kan jeg bare ikke lige noget. Vi kan da ikke komme i ud. Og så går jeg på en af på den her. Nej. Det er nemlig en god idé. Så er jeg her igen, og Det er rigtig flot. jeg ved godt. Hej igen. I kan bare ikke høre min lille bitte makker i baggrunden, ham er Jakob. Sig hej, Jakob. Ja. Ikke dig, Jakob. Den anden Jakob. Kan du sige hej? Hej. Og ja, jeg vil lave sådan en lille bitte let's play. Ja, sammen med mig. Med bare hvor han ikke er lige med ind på det igen. Det er kun single play. Jeg hopper ned fra igennem på Nu gør jeg sådan her. Hej igen, alle folkens. Nu er det nemlig sådan, at vi skal lave noget mere her. Og den her video bare så lang tid. Den her video, den kommer ikke til at være så lang tid. Jeg glemte at holde kontrol. I ved godt, at min ven Martin, han laver nogle videoer, der ikke så lang tid. Jeg skal finde nogle træer. Og det gør jeg. Igen. Alle folkens, jeg tror lige, at jeg skulle lige se, om jeg havde filmet, men ja, nu falder jeg lige videre på det. Jeg er virkelig Kedelige videoer, jeg ved. Så falder det i en grønten. Det her kæmpe hul har jeg set lave. Og det er et rigtig hul. Det er nemlig den sjoveste video, og det er det. Hej igen. Og jeg skal lave videre. Jeg ved godt, de her videoer, de var så nogle små nogle. Ja. Det var de rigtig små, og ham her, det er en lille bitte ven. Det er rigtig shit. Det er fordi, han har jeg tror, jeg faktisk vil lave nogle andre videoer inde på det her game lige præcis. Hej alle dem, der er derude. Nu vil jeg lave sådan noget, der kan nogle redstone ting. Og det vil jeg lave nu. Hej med jer alle sammen, og hvordan går det? Alle sammen. Ja, det går fint. Det var også let play igen. Jeg gætter på, at det går fint. Med mig og Martin. Og jeg vil lave noget ud af redstone på det her. Ja, og hvad skal jeg bruge det? Redstone. Okay. Den her. Så skal jeg bruge nogle... Nå. Der er nogle grise. Og jeg skal bruge... Så hvad skal jeg mere bruge? Redstone. Jeg skal bruge Peter. Ja, og igen, jeg skal lave videre på den her video. Jeg skal bruge knap. Ja, det gør vi nemlig. Ja. I kan måske høre ham der i baggrunden. Og vent lige, jeg skal... Snakker lige... Sådan her. Så var det sådan, og så... Tjek med de svinekoteletter. Det er noget. Lave. Hvordan man gør noget. Hej igen, så skal jeg lave videre på video. Og så skal jeg vise jer, hvordan man steger noget. Det skal du fucking meget, ikke? Jo, det er Martin. Nej, du skal. Ja. Wow, nu er der også kommet hekse i Minecraft. Hvor er der hekse? Du giver os dagens spørgsmål. Og snart vil jeg tage en lille sejletur. Ja, og hvordan er det, man kan sejle hurtigt? Det er dagens spørgsmål. Forklar det. Forklar, hvordan man sejler hurtigt. Ja da. Ja, hvordan sejler man hurtigt? Hvis man skal sejle hurtigt, så skal man lige sætte en båd. Hej folkens! Martin. Hej folkens, jeg er gået i gang
Okay, så sig lige. Okay. Så Jeg tid til at jeg er nået frem til noget af Nej, det men her, jeg er men sådan. jeg har bare lavet et eller andet Det mærkeligt. til at sejle. Den her video er sejle. Et eller andet Jeg viser, hvordan man hurtigt kan sejle. Okay, Slå giv os fremad. dagens spørgsmål. Giv os dagens spørgsmål. Ja, så skal man først lige sende en båd. Hvad så? Nej, du skal ikke gå væk fra mig. Båd. Sådan her. Og så skal man slå. Der gik båden vist i stykker. Ja, så skal man sætte sig i den, og så skal du bare blive ved med at køre. Og køre, og lad være med at køre ind i noget. Ja, så kører du bare sådan. Ja. Nu laver vi på den her video. Eller nu laver vi på den her video. Nej, så var det. Nej. Nej. Er nogen, der vil se mit hoved egentlig? Det får jeg lov til. Ja, hej. Vi laver videre, selvom ikke vi, men ja.